Hold da plads. Hold da, ja. Op med hovedet. 1, 2, 3. Yes, godmorgen drenge og piger. Lige nu er jeg ved Banegården. Jeg skal simpelthen over til København og besøge min kammerat Risse. Det er godt nok lang siden jeg sidst har set ham, så det skal nok blive hyggeligt. Det vi kommer til at lave i dag, det ved vi ikke helt endnu. Vi plejer bare at finde ud af det hen ad vejen. Men vi skal nok tage den der signalkamp, for jeg er godt klar over, at det er noget, I gerne vil se. Så det skal nok være der, og forhåbentlig skal jeg trække den længe. Men skal vi ikke se at komme afsted? Sidst jeg tog toget, jeg tror det var til København, eller noget var det i Jylland. Jeg er ikke helt sikker, men vi har i hvert fald spillet af stillezonen på grund af det her. Jeg kan desværre ikke vlogge mere for nu, da jeg er i stillezonen. Det skete det, at jeg blev spillet af stillezonen. Men nu skal jeg bare sidde her og slappe af i en halvandet times tid, og så er vi i København, hvor vi så forhåbentlig kan komme ud og hygge lidt med bolden. Så er jeg i København, drenge og piger. Nu skal jeg videre med et S-tog, som skal tage mig videre til der, jeg skal være. Men jeg er frygtelig travlt, for jeg tror, det kører om 2 minutter. Og ellers så kører det næste om en halv time, så jeg skal vist til at løbe. Hvad så, Mikkel? Jonas. Der var du. Så sidder vi over i bilen. Så er vi over ved Rises lejlighed. Og som I nok har set på hans videoer, så har han altså det her udsigt her. Fuldstændig vanvittigt. Shoutout Jonas Strøger! Instagram, Snapchat, Robert Inger! Hvad synes du om min nye hårfarve? Skal jeg være helt ærlig? Du må gerne være helt ærlig. Jeg skal lige tage lidt betragtning til, at jeg selv har gjort det og klippet det. Altså ikke... Har du selv klippet det? Ja. Det er mere hårfarve, jeg synes, det er sjovt. Jamen det er overhovedet ikke, som jeg kan ville have det. Skulle du have haft det helt blot med det? Skulle jeg have haft det? Nej, jeg skulle faktisk bare have striber. Men det nåede ikke at sidde fast, og da jeg skulle skylde det væk, så kom det ud over det hele. Brun, rød... Jeg har ingen idé om, hvad det blev. Klipper mig skæld. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Nu sidder jeg og kigger min kanal igennem jo, og ja, som I kan se, så har jeg jo sådan set været i gang. Sådan ordentligt i gang. Jeg har lavet rigtig mange videoer. Og nu har jeg jo kendt Brian i mange år efterhånden. 3 år. Et par år, ja. Men førhen, der var jeg sådan meget doven med det. Jeg ville det selvfølgelig gerne, men jeg var rigtig doven. Der har Brian faktisk skrevet til mig nærmest hver dag, om at nu skulle jeg i gang, og fik mig med på sin video. Nu skulle der ske noget. Ja, og så postede jeg, og så faldt jeg så fra den igen, og han blev ved med at skrive til mig, at jeg skulle i gang og så videre. Så han fik mig faktisk ordentligt i gang. Det var fint, nogle gange så gik der 2-3 uger, før du ville lave noget nyt. Men i altså, de sidste 2-5 måneder har jeg faktisk ikke skrevet til dig. Det er rigtigt. Fordi nu producerer du selv. Ja, jamen, jeg har lagt mange videoer. Så jeg kan ikke brokke mig over noget. Nu sker der altså noget. Men ser det godt ud så? Ja, det synes jeg. Jeg hjalp dig i starten med at få nogle subscribers, men du har næsten 10.000 nu. Det er din egen fortjeneste, fordi du selv bare blev med at klokke på. Jeg er sgu glad for at danse med. Drenge, jeg er altså ikke helt tryg ved det her. Til alle jer, der har fulgt længe med her jo. Jeg ved, at I skulle godt ikke kan svømme, og nu går vi sådan direkte 5-10 cm væk fra det her. Åh, vent. Kraftigt med skræmmende. Nu må du lade være med at falde i vandet. Du må lade være med at falde i vandet. Jeg er også den eneste, der går her jo. Nå, han kan heller ikke svømme, så det er nok mig, der skal redde dig. Jeg kan godt svømme. Jeg kan godt svømme. Her er Brian fundet den her til at redde bolden. Og mig, hvis jeg altså skulle rive vandet. Jeg ved ikke om Elias han kan slå bolden over vandet hver gang. Ja, det er det. Så må han i. Ja, hvis jeg glider af i. Jeg skal ikke trykke være sammen med dig lige nu. Jeg går hjem. Som I kan se bag mig, så står Brise altså derovre. Og det er simpelthen fordi, at jeg skal stå her. I har sikkert set det fra hans kanal, og man har gjort det mange gange med Lukas og Rasmus. Jeg skal prøve at stå her, og så starte den hele vejen over til ham med Rabona. Så det er første gang nogensinde, at det kommer til at ske. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Asun har jo freestylet rigtig mange år. Blandt andet så har han altså også lavet sit eget trick. Uff, clean. Okay.
Den har altså vanvittig kontrol, det er helt vildt. Ja, jeg fortsætter. Når jeg først er i gang, så kan jeg ikke stoppe. Så er vi kommet hjem til Prises lejlighed, og jeg har lige været i bad, og det har vi stort set alle sammen. Og lige nu, der sidder Esben der, og tjekker, ikke Facebook, ved jeg, og Brian derovre, som sidder og redigerer video, vi har gået fra. Ja, det er jo 24/7, når man laver YouTube. Hele tiden var i gang. Men ja, så skal vi til at komme ud og finde noget at spise. Så er vi på vej ud igen. Hvor skal vi hen, Brian? Vi skal ind og spille noget. Vi skal der game. Jeg ved ikke helt præcis, hvad der skal ske. Jeg tror, jeg skal have smæk i FIFA. Vi skal ind til en, der hedder Thomas Benze. Han har noget, der hedder Pixel TV. Så hvis der er nogen, der har fulgt med på TV2 og sådan noget, tror jeg, han har lavet en masse gaming ting. Der er sikkert mange af jer, der har set ham før. Så jeg skal ind og spille lidt, hygge lidt. Ja, så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Og jeg tager også den samme med en stor sodavand. Ja, tak. Så har vi fået maden. Og Esben her. Glem din sodavand. Glem din sodavand. Så er vi kommet her til drenge og piger, og gæt hvem vi har fundet. Så må det jo altid være, så tænker folk, at jeg er med. Er I med det? Det er jo det bedste. Og det er Prises tur til at skulle spille noget FIFA nu. Så han bliver god. Jeg gør mig for. Jamen det altså skal vi prøve at spille FIFA først? Jeg har prøvet at spille FIFA for mange år siden. FIFA, ja. FIFA i mit liv. Så er det noget tænkt ham. Jeg har også været ude og købt. Så er det grundet nu. Men jeg kan godt lide at spille Mario og Crash Bandicoot. Hvordan er det bare at spille fodbold med Janne Grundhoff? Det er sådan et adventure game, hvor man skal alt muligt. Det kan jeg ikke huske. Det er ikke smart. Det er stadigvæk bedre end Preben Melchior der. Det var en flot tackle. Der var ingen skid der, altså. Ja, er klar. Det er en baglæder. Sådan der. Er ready? Ja, tak. Flot sagtens, skat. Et ben ad gangen, stille og roligt, ikke for 100 ikke. Husk at bruge din yogasmidighed nu. Ja, husk at bruge din... din. Sådan der. Så tager du bare... Sander. Ej, du tog 3. Sander. Du sagde, du kunne tage 10. Jeg sagde ikke, hvor mange jeg kunne tage. Sådan der. Det er sgu da meget sejt, det der. Lort. Hold da plads. Sådan der. 2, 3, 4. Jeg har en rigtig god slæbskin. Jeg har også prøvet sådan hænderne og det hele. Ja. Står sådan her, godmorgen drenge og piger. Hvad så alle drenge og piger?
Og så snakker jeg i 5 minutter. Min navn er Ra. Det er Shinshi Ra. Ja, Shinshi. Du gør det godt på YouTube. Ej, der er hop på. Der er hop på. Nej, hvorfor bliver det dømt, altså? Kan du vide, hvad straffen? Der er halvlej. Nej. Det er alt der mod mig nu, jo. Mit kamera det døde lige pludselig i går, da vi havde været i gang hele dagen, men der skete så heller ikke rigtig mere, end at vi fik spillet færdigt. Men det har i hvert fald været en super hyggelig dag. Jeg startede dagen ud med at lave en video med Brise til hans kanal, så den kan I tjekke ud. Det linket vil være nede i descriptionen. Og så lavede vi også en til Asuns kanal. Hvis I ikke ved, hvem han er, jamen, så har han været verdensmester i freestyle fodbold. Hans link kommer også til at være nede i descriptionen. Jeg synes i hvert fald lige, at I skal tjekke ham ud, hvis I ikke ved, hvem man er, for han gør det faktisk rigtig, rigtig godt. Men så tog vi så afsted til det der Pixel TV, og det var jo også super hyggeligt. Da vi kom ind, der var Rikke og hendes kæreste derinde allerede, og forlod det, de skulle lave. Og de havde så lidt tid til os stadigvæk at være der, da vi kom, så vi snakkede lidt med dem. Brian spillede mod hendes kæreste, og jeg prøvede så at få hende med til at spille en FIFA-kamp med mig, men det nåede hun sagde ikke, fordi de skulle vist også til at videre, så vi kunne komme til. Men det var rigtig sjovt at se at spille fodbold. De er altså nogle rigtig sjove og hyggelige mennesker. Men det var alt, hvad jeg havde for jer i dag. Jeg har fået lavet et nyt dansk Instagram til alle jer, der ikke ved. Det er kun til Danmark, hvor der altså kommer til at være både konkurrencer og meget omkring mit YouTube og mit hverdagsliv osv., så I kan følge med i det. Og så har jeg selvfølgelig også mit officielle Instagram, som er Worldwide. Den kan I også tjekke ud. Alle links kommer som sagt til at være nede i beskrivelsen. Jeg prøver at lægge ud så meget som overhovedet muligt på begge to, ellers så er der jo My Stories. Men det var som sagt alt, hvad jeg havde for jer i dag, så hvis du kunne lide videoen, så giv den et like. Kommenter ned under, hvad I gerne vil se næste gang. Subscribe for mere, men indtil næste gang, I'm out. Så er videoen slut, drenge og piger. Hvis I gerne vil se en random video fra kanalen, så klik her. Like og subscribe for mere. Har du noget, du gerne vil se næste gang, så skriv det ned i kommentarfeltet. Tryk på notifikationsknappen for altid at holde dig opdateret. Glem ikke at tjekke min Facebook og Instagram for kæmpe giveaways og meget, meget mere. Det var alt for nu. Tak fordi I så med, og vi ses i den næste video. I'm out.